Hvad håber vi på at tema? Noget godt. Det ville være et godt tema. Jeg vil bygge en kage, hvis der kommer... Nej, vi gider ikke Pokémon. Sæt med skrald. Vi bygger ikke Pikachu igen, Kofa. Det gør vi simpelthen ikke. Vi bygger sådan et center. Jeg bygger en Pokémon. Nej, vi bygger et center. Igen. Jamen, jeg skal nok hjælpe dig med det center. Jeg bygger bare sådan en Pokéball hurtigt. Nu har jeg lært, hvordan man gør. Okay. Red clay. Plejer sådan et ikke at være blåt? Nej, det plejer at være hvidt og rødt. Nå, et center. Jeg tænker på sådan et healing center. Nå, er det sådan en healing ting? Ja, jeg tænker healing center. Ja. Men vi kan også godt bygge et healing center. Jamen, det er jo bare det eneste, jeg kan huske fra, da vi spillede Pixelmon. Nå, jamen, så er der også bygge sådan et. Og så kan der være sådan nogle, sådan nogle senge ind i eller noget. Ja, jeg bygger det altså lidt af fra fri hukommelse. Prøv at høre, det er sådan, det bliver vist. Ja, jamen, det er det. Der sidder nogle Pokémon-nørder hen, vi får prygt igen, ko. Vi får kamp af enis. Man er ikke i tvivl. Er det ikke en fin aflang Pokémon? Nej, ikke Kova. Plejer den ikke at hænge over døren? Det kan godt være. Nej, men ellers, nej, men du kan godt have nede på siden også. Det var faktisk ret pænt. Men så har vi det på begge sider, og så her oven på døren, der laver jeg lige en. Yes, det er jo. Hvad skal vi lave? Godt, vi har brugt. Vi har brugt meget tid på ingenting. Rigtig meget. Vi har også bare brugt meget af det her. Jeg kan ikke se på... Jeg kan ikke finde på nogen andre måder at gøre det på end det her. Du kan ikke komme og sige, at man ikke kan lave en lille pokeball, der ser godt ud. Jeg har lavet to aflange pokeballs, der ser... Jamen, der er også en midte på, så giver det mening. De er fucking skrald. Nej, de er pæne. Dem kan jeg godt lide. Okay, jeg laver en pokeball her. Åh, hvid i midten. Ja, der skal ikke være en knap på. Det skal der simpelthen ikke være. Hvorfor... Okay, så begynder jeg at designe indvendigt. Okay, jeg laver dem altså omvendt. Nej, det bliver folk sure over. Det må man ikke. Hvordan laver vi en pokeball? Vi kan ikke lave en pokeball, hvor der er to i midten, så ser det dumt ud jo. Og jeg tror også, den er buet herude i siderne, sådan center her. Ja, men det kan de ikke forvente. For jamen, så bare sådan der. Jeg stresser fuldstændig, og det burde jeg slet ikke gøre. Stress mega meget. Men det gør jeg! Ved du, der plejer også at være en computer herinde. Okay, så har de her to, det er de to, de healer i, og så... Skal måske stå tæt op på. Vi bør nok også lave en Pokémon. Ja. Yeah. Fordi at det er ikke nok med at lave sådan et her center, hvis det ikke giver mening. Er det her bagvæggen, vi skal lave her? Ja. Yeah. Skal vi ikke lave den sådan her? Jo, den er fjong. Fjeng fjong. Okay, Squirtle, du blå. Og så skal vi bruge... Og gul på mausen. Og der, der skal du have din mund. Okay, hvilken farve er munden? Den er rød. Det har jeg allerede. Og så skal du være blå i hovedet. Og hvad for en farve øjne? Den ligner mere pisoar. Den er fin. Okay, så skal vi have en eller anden her i kassen. Hvem er det? Hvem skal være vores kasse-pokémon-dame-bror? Det skal en villager. Sådan. Du kigger den forkerte vej. Ja, lad os bare få den til at flytte sig. Jeg ved ikke, om det her det ligner Squirtle. Det kan du nok allerede nu fortælle mig. Nej, han skal ikke gå ud, jo. Ups. Han er fin der. Det ligner ikke Squirtle, det her. Det ser så dumt ud. Nu er der en midte på det punkt, hvor der ikke er en midte. Har du det? Ja. Åh, hvor er det skrald. Nå, men det ser godt ud. Ja. Hvad synes du om min Squirtle? Den er faktisk pæn. Den er meget pænere end din Pikachu. Den er stadig mega døb, men den er mega døb. Vi skal have noget tag. Der plejer der ikke være sådan et stort buet tag på det her. Kan vi nå det? Det er det stærre. Plejer det ikke at være rødt klæ? Hvis der vi nu bare sætter det sådan her. Skal det være rundt om det hele? Sådan der. Hvis vi kunne nå at lave sådan et fancy banner, hvor der stod Pokécenter eller Center, så ville det være på nok, men det kan vi ikke. Godt, så det er en fin idé, du lige skulle lige tænke. Vi skulle bare plante nogle træer sådan også. Træer, de hjælper på alt. Ikke alt. Jo, det havde nok hjulpet. Vi stressede os selv. Jeg siger super poop. Jeg beklager. Det ligner et bord, der er væltet. Ja,
Ja, det er nok. Vi bliver nødt til at sætte en lav standard på Superpup. Nej, vi er blevet til at pupe den, fordi jeg ved ikke, hvad standarden bliver jo. Nej, det her, det den er værre. Nej, den er bedre. Nej, poop. Det er ikke bare et pixel art, og så bare blandet noget bone meal. Ja, okay. Superpup. Ja, det kan jeg ikke. Mad er det her? Det er en squirtle! Ja, men den er døb. Mere døb end min. Ja, men den var bedre end den. Nej, det er en poop. Bare en poop. Poop bare? Ja, jeg synes ikke, den er ok på. Men den var... Super poop. Jeg vil sige, det er ikke nok bare at lave forskellige pokeballs, og så ikke engang blive færdig med dem på 8 minutter. Nej. Og især fordi, de er skæve også. Det er de også. Det er ikke så heldigt. De har heller ikke samme form. Prøv at se Pikachu, eller hvad det er, han har prøvet at lave. Den her sådan bodybuilder Pikachu. Den er super poop af os også. Vi ser... Det kan godt være, vi er lidt onde, måske. Den er god. Det er sådan en... Der er sådan det er ikke den der Kickman 20, eller hvad den hedder. Den er ok. Den er for okay. Den er ikke færdig, men det er den der Kick... Den er Charmander, ikke? Nå, jamen, det er det også, men den der... Jo, det er vores. Det er en sikker vinder hver gang. Jeg synes faktisk, indtil videre har vores været bedst. Ja. Lad være med at sige det, for vi vinder. Uden at være cocky. Du er alt for cocky. Ja. Der er bogstaver. Jeg kan ikke lide, når der er bogstaver. Super poop. Ja. Knappen er blå, det er den ikke. Jo, det er den, men det bør den ikke være. Den er ikke blå. Det er en hvid knap. Okay, jeg kan godt lide den. Og det er en squirtle. Men den er virkelig døb. Den er virkelig døb. Den får kun poop. Jeg kan ikke blive nødt til at give en OK, fordi den er døb. Men jeg kan ikke lide Pikachu. Det ligner en snegl. Ja, men det er en nice snegl. Okay, den er meget cool faktisk. Den der arena ting. Er det arena? Den får okay. Nej, fordi den er ikke centreret ordentligt. Prøv at se på den. Er den ikke det? Nej, det er den ikke engang. Super. Den får bare poop, så. Jeg pooper den også. Okay, det er sådan en diamant-pokeball. Ja, super poop. Der er bare en, der er... Jeg tænkte, virkelig, hvad er de fulde blokke i Minecraft? Virkelig døb Pikachu. Hvad er det for nogle øjne, Skakbot? Vi vandt 100... På Pokémon-teamet, den har man ikke regnet med. Ej, jeg tror, det er din skøtel, der redder alt. Det tror jeg også. Jeg tror bare generelt, vi har bedre styr på, hvad vi laver, og det er fordi, vi kommunikerer